irriterer den dig der? Nej. Den lille diode her kan gå hen og få stor betydning for udviklingen af danske svømmetalenter. Sensoren under badehætten er nemlig en del af en ny metode til at undersøge, hvordan svømmeren kan optimere sine bevægelser i vandet. Metoden er udviklet på idræt ved Aarhus Universitet, og forsøgene foregår her på Aarhus Svømmestadion. Når man kigger på svømning, så handler det om, at man vil ikke så gerne tabe fart, hvis man laver nogle forskellige bevægelser. Til gengæld vil man gerne vinde fart. Og for at kunne bestemme, om svømmeren rent faktisk øger farten, skal man kunne analysere på hans eller hendes position i vandet. Med den nye metode kan en træner få de nødvendige data inden for få sekunder og kan give feedback til svømmeren. Vi kan se, at svømmeren kommer ind i billedet her, og hans position tracker vi så herover, og positionen bruger vi til at regne hastigheden. Og vi kan se på svømmeren, når han sparker frem med benene, så stiger hastigheden. Til gengæld, når han tager benene opad igen, så falder hastigheden ind til det næste benspark, hvor han sparker ned og vinder fart igen. Det kan altså ses umiddelbart efter svømningen, så man har mulighed for at til næste udsvømning og prøve at justere svømmerens teknik og se, om det giver nogle ændringer i farten undervejs. Kæft, det er smart, det du laver. At systemet er smart, ja, det mener også Lars Bo Larsen, der er udviklingskonsulent for Dansk Svømmeunion i Region Midt og Region Nord. Det er jo ens betydende med, at en højere frekvens det giver en højere hastighed, fordi det kan være, du mister trykket på vandet. Som svømmetræner der kan man bruge det her nye system til hurtigt at få noget feedback på de tekniske detaljer, som svømmeren lægger arbejder med i træningen. Så det er super. Du må godt prøve at lave en udsvømning igen. Man kan sige, at tidligere der skulle vi mange gange hjem og kigge på noget video og tilbage igen og give feedback. Men lige nu der har vi en mulighed for at få det ind på computeren med det samme. Så det er helt klart, specielt i forhold til at give svømmeren en mulighed for hurtig fejlretning og hurtig feedback, der er det super system. Systemet kan på den lange bane være med til at give flere medaljer til Danmark. Det er jeg ikke i tvivl om. Og så er der egentlig kun ét ønske tilbage. Vi håber på, at der er nogen, der gerne vil kommercialisere det og arbejde videre med at gøre systemet rigtig stabilt og meget, meget brugervenligt.